Klokken er blevet 8:30 på Spot 2008, fredag aften. Folk tager sig lige en chiller her foran Musikhuset. Og lige om lidt, så kører vi ned mod Amfiscenen, som i årets anledning, første gang i øvrigt, er omdannet til en slags lille bodlandsby, fyldt med organisationer og andre, som har slået deres telte op her ved siden af kunstmuseet Aros. Og der er selvfølgelig også musik, chillmusik, og det er Stella Polaris, som jo egentlig mest herrer i parker i Aarhus og København. Hernede til venstre kan man se Stella Polaris-teltet, som spiller lækker chillmusik.